I dag skal vi prøve at se, om jeg kan lave mit ansigt ret grimt. Nej, jeg er ret flot, mener jeg. Altså en gang, der var jeg, det er jo, at jeg prøvede at lave mit ansigt ret grimt, men nu skal jeg prøve at lave det ret flot igen. Hurra, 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 hurra. Oj, jeg ser flot ud. Lauke, prøv at se mig. Ser ikke flot ud. Den er op. Jeg ligner Messi. Prøv lige en gang til. Og det er... Okay. Hele dagen og natten. Også fordi til den kender Melvin. Ej, men han kommer til, skal vi løbe, for eksempel. Nej. Det er rigtigt, ja. Eller moses ned igennem. Eller spise endnu mere. Prøv lige at se. Det her, det er sådan. Det er rigtig flot. Det er en alien. Ej.